den måde, der blev Danmark det første land i verden, der satte slaverne fri. Fritz, vil du gentage det sidste? Fritz, jeg hører ikke spore. For Mille! Fritz, hvad bliver det til? Jeg kan ikke gentage det. Fordi du ikke hører det efter. Nej, fordi det er forkert. Danmark var ikke det første land, der satte slaverne fri. Vi var det første, der stoppede salaserne med slaver over Atlanten. Men det var kun fordi englænderne troede os med deres flåde. Vi blev ved med at have slaver på de vestindiske øer. Der byggede vi gårde, hvor vi avlede slaver, ligesom vi gør det i dag med kvæg.